Hvad skal vi prøve nu? Og med. Jeg kan ikke lade mig. Ja, det er fordi, I har de der to børnestole, ikke også? En lille og en lyserød. Og den købte vi sidste år brugt. Det er ikke, fordi der er noget galt med dem. Men, jeg tror originalt er de hvide. Men, jeg fandt i går i Netto noget glittermaling. På tilbudsnød, der har ligesom en af de der spotvarer. Jeg skal lige vise jer det. Den er grå, ikke? Og så er der faktisk deroppe i låget. Kan man så blande det der glimmer i bagefter, når det er, man har... Der står det nok en god idé lige at male et lag uden glimmer, og så bagefter blande glimmeret i. Og det ved jeg ikke rigtigt, om vi gør. Jeg tror måske bare, vi blander glimmeret i til at starte med. Men det skal ikke gå i stykker, vel, skal det flot. Fordi at, de er jo allerede malet. Men vi starter med lige... Jeg har lige fundet noget sandpapir frem, og så skal vi lige slibe dem først. Og så vil vi prøve at male dem. Altså, normalt når jeg maler ting, så er det spraymaling, for jeg har ikke så god erfaring med maling. Jeg er ikke så god til det. Men det er for sjovt, og det er til børnene. Hvor det, du kan se, det er også sådan lidt slidte maling. Altså, det er sådan, men det gør ikke noget. Må det ikke rigtigt, at Robo siger, når han skal have kage i Tjøvland, så siger han, du behøver ikke at spørge mig to gange. Mm. Og det behøver jeg heller ikke spørge dig om. What? Pas på, ikke også? Du må ikke koppe, for du er ikke sko på, det gør ondt på fliserne. Så lader jeg lige nu. Ja. Så. Nå. Så nu skal vi til at gøre det. En stol ad gangen. Sådan her ser de ud nu. De er lille og lyserøde, ikke også? Ja. De er fine, men nu. Så skal vi tage sandpapir, der ligger her. Tag noget sandpapir, et stykke hver. Og så skal vi bare slive på den. Over det hele. Slippe. Lige præcis, sådan så malingen kan sidde fast. Ja, bare slip løs. Alt hvad I kan. Men man behøver da ikke kunne se det. Det er bare sådan, så malingen kan sidde fast. Den skal lige ridses lidt op. Okay, Mikke. Ja, man kan godt se lidt, hvor den lige har været. Det er så godt. Ja, Mikke. Ja, man skal bare gøre sådan her lidt. Over det hele. Ja, over det hele. Så det bliver nemmere at male. Ja, det er anderledes, ikke? Vi har ikke prøvet det før. Hvad? Ja, den bliver lilla. Fordi stolen jo er lilla. Og min bliver lyserød. Hvorfor bliver din lyserød? Fordi min hanke, og så det bliver skrabet af. Men det er også, du skal. Nå. Nu skal vi i gang her. Der står godt nok, at man skulle prøve at male et lag uden eller inden. Og vi skal lige have tak. Men det gør vi ikke. Jeg vil lige være med her. Se, om vi kan komme ind her. Kan du se, hvad jeg laver her, Eli? Mm. Sådan der, ikke? Så ser vi det her. Kan jeg få låget op her? Kan vi måske det? Se lige noget flot maling, der er der. Prøv at se. Kan du kigge på malingen? Prøv at kigge ned i malingen. Røg den lidt til. Prøv at kigge på den. Ej, hvor er det flot, hva'? Og prøv at se her. Nu putter vi også lidt af det her hvide. Vi skal ikke have så meget af det her. Det er bare noget af vores egen klemmer. Prøv at kigge på kan. Prøv at kigge på lim på malingen. Ej, var det flot, hva'? Ja. Nå. Så rører jeg rundt her. Så bliver det glimmermaling. Det bliver sjovt, hva'? Ja.
Her er noget inde og en. Hvad? Der er ikke noget i bussen. Det er bare for, at den der pind ikke bliver beskidt, så kan man genbruge den. Det er sådan en trick, jeg sådan altid gør. Ja. Min mig har ikke med at have bare har brugt en papir på og har brugt en hånd. Nu prøver vi lige på selv. Nu gør vi lige skarper her lige den her. Dut. Der er faktisk masser af klemmer herinde. Bare en lille smule, ja. Ja, der er lidt mere, må der godt komme på, ikke? Sådan der, og så, ja. Så maler du bare. Ja, ja. Kommer de til at blive gro, ikke? Stolen i stedet for lyserøde lilla. Så put lidt mere maling på. Du står oven i noget maling lige nu, det er bare lige, så du ved det. Ja, så nu skal du stille foden op på træet igen, eller papiret igen. Den anden fod. Der, ja. Så stille og roligt. Stille og roligt, når du løfter den op, ikke også? Men hvorfor bestemte du, at vi skulle male den her? Det ved jeg ikke. Jeg fandt bare lige malingen i går helt tilfældigt. Så tænkte jeg, det var mega sjovt. Ja, det er varmt nu. Ja, det er lidt varmt, ikke? Men det er jo hummeren endnu. Ligesom næsten sommer. Du må have gang. Man kan næsten ikke se det. Nej, det kan godt være, det bliver lidt svært at se. Jeg kan godt se det, når det... Jeg tror, det bliver nemmere at se, når det bliver tørret. Men lidt glimmer er også fint, ikke? Nu har jeg masser. Nå, nu må vi se. Glæder jeg til at se, hvordan de bliver. Prøv at se, når det er sådan nogen her, ikke? Så det er en god idé at male op og ned sådan her på. Det er meget, meget tykt. Ja, det er meget, meget tykt. Lige præcis, ja. Er det sjovt at prøve? Ja. Den bliver helt lille. Fjollet, hva'? Ja. Zoe, hvad laver du? Det er de flotte stolene. Ja. Det bliver så fint. Ja, hvad laver du? Zombie-maling. Prøv at se, så er vi stille og roligt, når du gør det. Så skal man bare gøre sådan her stille og roligt. Kan se, der er lyserødt her. Prøv at se, mal herhen. Der kan se masser af lyserødt herhen. Ikke? Vi er godt på vej, men det tager lidt tid. Er det ikke rigtigt, skat? Ja. Ja, men vi er heldigvis meget maling. Jeg tror slet det. Jeg tænker, det skal have nogle gange. Tror du ikke? Ja. Ja, jeg skal have malet det i aften. Jeg måske. Gerne noget, mange. Nå, men så må du komme herhen, og det var derfor, jeg lige stillede den herhen, for nu var vi jo herhen. Ja. Men jeg ved ikke, om I ligesom kan se glimmer. Jeg kan se det. Kan I fornemme det? Der er glimmer dernede i. Det er så sejt. Se nu der, hvor flotte de er blevet. Nu skal de lige tørre. Altså, på det blotte øje er de bare grå. Men, altså jeg kan da se her, når jeg kommer her i solen, så kan man da se det glimmer. Jeg ved ikke, om I kan spotte det. Jeg håber, at der er ikke så mange hele i dag. Prøv at lade, det er jo mørnemaling, så man kan se. Børn har malet mig, det gør ikke noget. Men må jeg lige se. Må jeg lige se jer? Ja? Hvad laver du? Jeg bor og laver. Der kan jeg se mit. Ja, må jeg se dig også? Må jeg se dig? Jeg bor og... Hvad laver I? Jeg laver monsterkamp og høre noget mere. Vi skal i bad bagefter. Ved du hvad jeg gerne? Prøv at kigge på Haley. Sådan der ser I ud. Derfor skal I i bad bagefter. Men hvad synes I om stolene? Nej, ikke nu. Nu leger I færdig. Er de ikke blevet flotte? De bliver flotte op på værelset, tror jeg. Det er faktisk slet ikke noget, jeg skal bruge. Det er bare sådan noget. Ej, for filan, Haley. Haley. Jamen altså.
Lider skønt, hva'? Vi skal se det her. Katie. Så, vil du også være med? Hvis I har været med, nu vil vi være færdige med de der stole der. Hey, må ikke lige se, hvordan du ser ud. Hej, Zoe. Jeg ser på, at du sidder næsten oppe i malingen. Prøv at se, om du kan få Coco med hen til, til Zoe. Coco, hen til Zoe. Hen til Zoe. Hen til Zoe. Prøv at se. Kan så? Ja, du vil gerne noget gå. Så hold hende der. Så hold deres på hende. Stille og roligt. Stop, bliv. Bliv, så er hende. I skal blive. Ja, du er så fint. Nå, nu er klokken snart 4, og jeg skal faktisk til at lave aftensmad lige lidt, så vi skulle lige lufte hende her, fordi at, jeg bliver altså lidt stor i dag. Hvad er det, vi har lavet ude i haven i dag, Zoe? Ja. Yeah. Det er rigtigt. Så vi har bare vi har faktisk været ude hele aftenen. Pigerne ser, jeg ved ikke, hvor flot ud. Og Christa, skrivebordet er også nyt. Det er rigtigt. Og nu er Mikael. Men se nu lige de der to. Nu er jeg så bare nu have Mikael. Ja, det ved jeg godt. Nu. Lige nu. Ja, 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 ja. Hun er altså blevet mega god til det der. Det er svært for ham stadigvæk. Hvor er det flot, når du siger det sådan. Du er blevet god til at sige det. Kunne du høre, hvad hun sagde? Men råber jeg nogen. Hun råbte faktisk ikke. Hun sagde det rigtig pænt. Ja, men jeg har ikke kigget endnu. Så kig en gang, og så giv den til Zoe lidt. Men jeg kan ikke se noget hjemme. Jeg har kun set det skæve. Og så er det kun i dag. Nej. Hov. I skal deles om den jo, ikke også? Hov. Nå. Men det er godt nok en helt mærkelig lørdag. Jeg havde faktisk helt vildt meget lyst til, at vi skulle lave et eller andet, som kører ud og køre. Men det har faktisk været en mega hyggelig lørdag bare herhjemme. Jeg venter, Hailey. Bedste piger i hele verden. Det er faktisk ret koldt. Vi har altså ikke helt nok tøj på til at gå herude. I køkken. Pigerne har bare sådan noget gammelt tøj på, som vi malede. Det er den flotteste tøj, jeg nogensinde har set. Og jeg elsker strip. Så det var lige den, jeg ville. Ja, vi har lige fået de der to svitter, så er naboen. Det gør du bare. Så det var passet helt perfekt, mens vi lige stod og gjorde det. Se nu lige, hvad jeg laver til aftensmad. Det er noget, pigerne bliver glade om. Og jeg henter lige for en tallerken ind, så min nabo kan få en også. Mums, Filibabba.